Oh my lord, the Christian. God aften alle sammen, og velkommen til endnu et indslag af kendte vlogger. Hey, hey! Go Christian! Go Christian! For helvede, den klør, den her trøje! Så giver du den bare gas. Kom så alle sammen, så giver vi den gas. Ah, okay, jeg skal lige have trælåret med over. Åh, ja, det var bedre. Så er vi i gang. Men hey, drenge og piger, vi skal faktisk være seriøse i den her episode, fordi aftens vlogger har nemlig fået tæsk. Som I kan se, så har jeg fået tæsk. Vi har ikke rigtig så mange spor at gå efter lige nu, så vi ved ikke rigtig, hvem gerningsmanden er. Rigtig stor, pumpet mand. Okay, drenge og piger, jeg bliver simpelthen nødt til at komme ud med det her. Jeg kan simpelthen ikke holde det inde længere. Jeg er altså ikke pumpet for fanden. Prøv lige at se de her slatne arme, jeg har. Jeg ville ikke engang kunne vælte Morten i sumobrydningen, hvis det var. Hvis Mads derimod kom løbende imod mig, han kunne lige så godt bare hoppe op på hovedet på mig og bare begynde at trampe mig i ansigtet. Skal du egentlig ikke også snart i skole, Nikolaj? Fuck! Skole! Jeg er da ret sikker på, at ikke kun dig, men alle jer, der ser med derude, I elsker den nye skolereform. I elsker den! Fik fraværet for at komme 2 minutter for sent, selvom man er der de resterende 78 minutter, og deltager aktivt. Svaret får du ved at svare på spørgsmålet. Hvad kommer der ud af røven på en kamel? Jamen, det har været fint. Alle de uvårende unge ud af døren hele dagen. Okay, jeg bliver bare helt enig i hjørnet. Jeg kan glemme, hvad jeg sagde. Fuck. Mit hår, nu er det bare grimt egentlig. Det er hårdt at være tilbage i skole, bare med lige 2 ting til, ikke? For det første, så er der intet, der slår mit Mr. Bean-hår. Og for det andet, så får jeg ikke kun dine seer, men mine seer og dig og mig pisse ondt i nakken, når du filmer på den måde. Folk, der bliver ved med at lave telefonfys med en, ikke? Nå, jamen bare ignorere mig. Det er bare skideirriterende. Ja, gud, er det så? Hej, det er Bob fra Sexologbutikken. Vent nu lige lidt, det er mig, der er Bob fra Sexologbutikken. Sut din pik. Nej. Det var alt, hvad jeg havde for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og hvis den gav jer et godt grin, så vil jeg blive meget glad, hvis I vil like videoen og eventuelt tagge en ven i kommentarerne, som skal se videoen, som også måske kunne få et godt grin. Det hjælper mig alt sammen rigtig meget med at nå videre med min drøm. Ha' en god aften alle sammen, og her kommer der lige en auto, hvor I kan se et lille klip fra den forrige episode af Kendte Vlogger. Tak fordi du har købt Christians hysteriske hestelyde. Husk at vælge den bedste hestelyd til det videoklip, som du arbejder på. Når hesten er glad. Når hesten er sur. Når hesten er ked af det. Når hesten er bange.